så var den bedre, eller hvad? Ja, det var bedre. Ja. Det var den helt sikkert. Ja, du kunne følge massen, selvom han er light. Jeg var bange ham efter lidt tid. Ja. Den er også lidt ligesom 34'eren der. Lige nogle gange lige bedre. Ja, okay. Var den hurtig, eller hvad? Ja, den føles lidt hurtig, men jeg tænker, ah, fuck. Jeg kører bare.